Ja, tak for det. Det bliver nogle nedslag i min afhandling her, som hedder Nabosprog danskundervisningen. Og nabosprog her betyder jo norsk og svensk, som I sikkert ved, at man ifølge fællesmål skal arbejde med danskundervisningen. Og det kan man sige en masse om, hvor meget det sker, og hvor det sker, og hvordan det sker. Det kan jeg ikke nå at komme ind på her, andet end jeg vil forholde mig til nogle forløb. Jeg har fulgt et udviklingsprojekt, hvor der bliver arbejdet med nabosprogsundervisning i en netbaseret skolekontekst. Det jeg har gjort, det er, at jeg har fulgt danskundervisning på 2 skoler. Tak. To skoler, som har arbejdet med nabosprogsundervisning i nogle netbaserede forløb, hvor eleverne har skulle, de er blevet undervist lærer for sig selvfølgelig i landene, og så har de arbejdet med nogle netbaserede sådan venskabsklasseforløb, hvor de arbejdet med litteratur, fiktionsskrivning, avisgenre osv. I fokus i afhandlingen er 4 forløb af hver nogle ugers varighed fra 2 overbygningsklasser på samme skole. Og det har jeg fulgt primært ud fra sådan en etnografisk tilgang, hvor man observerer i klassen, skriver feltnoter, taler lidt med eleverne, taler lidt med lærerne. Så har jeg lavet lydoptagelser af centrale sekvenser, hvor nabosprogsundervisningen har været i spil, og lavet skærmoptagelser af netbaseret kommunikation mellem især danske og svenske elever. Og så har jeg noget sekundær empiri også. Tilgangen er etnografisk. Spørgsmålet er, hvad sker der i undervisningen, når lærerne beder eleverne om at interessere sig for norsk og svensk og sætter dem i spil i de her aktiviteter? Og fokus har så været at se på elevernes deltagelse og meningsproduktion i nogle forskellige undervisningskontekster. Og det man selvfølgelig kigger på, hvis man interesserer sig for læring, det er, ser der ud til at være nogle åbninger for sproglæring i nogle af de her undervisningskontekster. Jeg springer alt med teori og så videre over her i dag, og når frem til analysekapitlerne, der er 2 af dem. Det ene, det er sådan et bredt etnografisk kapitel, hvor jeg ser på samspillet mellem faglige og sociale processer i klassen sådan i almindelighed. Hvordan spiller det faglige og sociale sammen i forskellige momenter af undervisningen? Hvilke forskellige skolegenre og undervisningsgenre er der i sådan nogle dansk lektioner? Og ud fra det, der har jeg så i et større analysekapitel valgt sådan 5 typiske undervisningsmomenter eller undervisningstemaer, hvor jeg så går tættere på ved at optage eleverne og analysere deres samtaler tæt på. Analysen åbner altså med det her brede kapitel, der hedder Nedslag i danskfagets diskursive praksis. Og i kapitlet, som man selv kan læse, hvis det skulle have interesse, der prøver jeg at vise, at noget af det, der er karakteristisk for dansk undervisning, det er, at elevernes hverdagsviden og mere fagspecialiseret viden, den væver sammen på forskellige vis i de her forskellige undervisningsgenre, og det nogle gange kan være lidt ugennemskueligt for eleverne, hvor grænserne går mellem hverdagsviden og faglig viden. Analyserne viser også, at der kan opstå undervisningsmodstand i dansktimerne. Det gælder ikke kun, når de bliver undervist i norsk og svensk, men sådan i al almindelighed, og det hænger typisk sammen med, at undervisningen bliver for abstrakt, for svær eller for kedelig. Som modsvar på den kedsomhed, som undervisningen nogle gange producerer, så bruger eleverne rigtig meget humor og intertekstualitet, især drengene, både til at styrke relationer mellem hinanden, men også til at besætte skoleindholdet med nogle egne normer. Den centrale pointe, det er så, at de problematikker, som viser sig i de her undervisningssekvenser, om, hvor man arbejder med nabosprog, de har altså rodet i nogle bredere sociale praksisforhold, der gør sig gældende i sådan en skoleklasse. Men også, at nogle af de dynamikker, der kan trække mod læring, har rod i samme sociale praksis, kan man sige. I interaktionsanalysekapitlet, der kigger jeg så på de her 5 typer af undervisningssituationer. Der er noget, hvor eleverne arbejder med svenske tekster og litteraturundervisning. Der er forsøg med at undervise eleverne ret direkte i svensk lytteforståelse med en metode, der hedder diktoklos, altså hvor man arbejder med svensk, som var det et fremmedsprog. Så er der nogle eksempler på tovejskommunikation, hvor eleverne møder hinanden fysisk, og så nogle eksempler, hvor de kommunikerer på nettet. Og jeg prøver at give et eksempel, hvor vi slår ned i sådan en netbaseret kommunikationssekvens. De blev typisk sat op på den måde, at eleverne blev matchet i grupper. I det her tilfælde en gruppe af danske 8. klasses elever, og så en gruppe af 3 svenske elever,
som fik til opgave, at de skulle interviewe hinanden, og så på baggrund af det interview skulle de skrive en avis sammen på nettet. Og jeg har optaget en række samtaler. I afhandlingen analyserer jeg, eller sætter jeg skarp på 14 af dem, og jeg har så valgt en, som jeg vil bruge som eksempel i dag. Og den er på en måde lidt en best case, i den forstand, at eleverne har rigtig svært ved det her generelt, og de her elever kommer nogenlunde afsted med det, og det til trods for, at det faktisk er nogle af de elever, som ikke sådan i lærerens optik altid er de mest deltagende eller dygtige i dansktimerne ellers. Vi har tre drenge i en dansk klasse her, vi kalder dem Tobias, Morten og Mark, og de har altså fået som opgave, at de skal forberede nogle spørgsmål, som de skal stille nogle svenske elever i sådan en Skype-samtale, ikke? Altså hvor man kan tale og man kan chatte med hinanden. Og det første drengene gør her, som de gør så tit, når de bliver stillet en opgave i dansk, det gælder til lidt uanset hvad det handler om, det er, at de prøver at skabe mening i den ved at lave noget sjov med det, ikke? Og her det går det ud på at finde ud af, hvor tosset et spørgsmål kan man overhovedet stille. Altså, hvor umuligt spørgsmål kan man overhovedet stille, ikke? Og det har de sådan meget sjov med. Og så på tidspunkt, så kommer de så på nettet, og så skal de så i gang med at snakke med, det viser sig at være to svenske piger. Og Tobias åbner samtalen, han siger dag. Så siger jeg, hallo, siger den svenske pige. Så taler drengene lidt indbyrdes, så siger Tobias, nå, spørgsmål, Mark, ja. Er det koldt at være udenfor? Spørger han så som åbning af samtalen. Så griner de. De svenske piger forstår ikke noget. Han siger, har ni floger den her gongen? Er det ikke koldt at være udenfor, siger Tobias så. Stilhed. Hvor sover ni? Skriver på chatten. Er det koldt at være udenfor? Hun læser beskeden højt for sig selv. Jo, det er koldt udenomhus. Nå, okay. Og så griner drengene, ikke? Så har de nogle flere spørgsmål, sådan i lidt samme kategori. Det beslutter de sig for, at støje meget på ski, sådan ud af det blå, ikke? Ja, ja, det er også sådan noget, ikke? Går der isbjørn i gaderne og i den dur, ikke? Det dropper de så. Og så kommer de til at spørge sådan lidt tilfældigt på chatten, hvilken musik lytter I til? Og så skriver, så siger den svenske pige, metal. Ja, metal. Nice, siger Tobias så. Tobias siger til de andre, det gør Tobias også, det kan I snakke om. Hører I noget dansk musik? Spørger Mark. Dansk musik? Nej, det lysner vi ikke på. Og de lige, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Og vi hører ikke noget dansk band. Ja. Prøv at spørge om Rasmus Seebach. Hvad med Rasmus Seebach? Vi har ingen jævla ordning om, hvem det er, siger hun så. Ikke? Så griner drengene, siger Morten. Okay. Så sker der det, at nu har de jo så fundet et interessefællesskab her. At indholdet ser ud til at få betydning i samtalen. Og der er også opstået en rollefordeling mellem drengene, hvor Tobias og Morten fører ordet, og Mark han fungerer som en form for soufflør, men han viser også tegn på sproglig opmærksomhed. Han lægger faktisk mærke til, hvad der bliver forstået og ikke bliver forstået i samtalen. Så siger Tobias, hvad med Justin Bieber? Har I været inde og se ham? Nej, hemsk, æglige unger, siger hun så, ikke? Griner drengene. Taler de lidt om Justin Bieber, han skal til Sverige. Hvad for noget metal? Prøv at spørge om det, siger Mark så. Hvad for noget engelsk musik lytter I til? Nej, metal. Skriv, siger den svenske pige. Så taler de videre om det her metal. Hvilke metalmusik hører I til? Eller lytter I til? Musik, siger hun. Så kommer læreren og hjælper lidt. Han siger højere. Hvilket metalmusik hører I? Du skal sige lytter. Så skriver de. Hvad for noget metal lytter I til? Death metal, thrash metal, gotisk metal. Så begynder de at udvikle nogle strategier her. Altså, de bliver gode til at gentage, kan I se. De korrigerer også udsagn, og de veksler mellem modaliteter, altså mellem tale og chat, og så bruger de Google Translate. Hvad med Slipknot, spørger Tobias. Hvilke Slipknot? Åh, Slipknot er også bra, siger hun så. Hvilke kunstnere? Den svenske pige læser langsomt op. Hvilke kunstnere? Og kunstnere, Google. Når kunstnere der, prædiker hun så. Navnet på sangeren. Bands. De kører videre. Bands. Siger den svenske pige. Bands. Musikbands. Musikbands. Ja, siger så. Bands. Hvilke bands? Jo, band,
siger den svenske PISA, ikke? Og det viser jo, altså de her minimale fonetiske forskelle mellem dansk og svensk får åbenbart stor betydning i samtalen. Her ikke, her er det jo en urundet og en rundet udtale af A-vokalen, ikke? Det lykkes så, og så nævner de Iron Maiden, Slipknot. Og hun nævner nogle flere bands her, ikke? Spørger Morten, har I nogensinde været på Roskilde Festival? Roskilde Festivalen? Ja, nej, jeg har intet været der. Jeg får endda gode på koncerter, men jeg har set Sabaton og Alice Cooper. Nå, drengene griner stille. Hører I meget Volbeat? Volbeat er også bra. Dummer dansker, siger den svenske pisser. Så griner drengene meget, ikke? Dummer dansker gentager det, ikke? Volbeat dansker. Det viser sig så senere, at det drengene faktisk har forstået her, det kan man jo ikke se i den måde samtalen tages op på, det er, at de har forstået, at pigerne sagde dumme dansker, ikke? Sådan som trykkene ligger hen over stavelserne. Det er det, de fortæller læreren bagefter, at de blev kaldt, ikke? Dog lysner jeg på dansk musik, siger den svenske pisser. De fortsætter. Hvilke hitlåter har den i sommeren 2012? De taler. Hvilke hits var der? Gangnam Style. Næh, jo, Gangnam Style. Noget mere. Har de nogle mere låter end Gangnam Style? Mere hits? Og så går de i gang med at skrive nogle navne på nogle sommersange. Så begynder Morten her på et tidspunkt at akkommodere, som man kalder det i sprogforskning. Det vil sige, altså, han tilpasser sin talestil til modtagerens forventede sproglige kompetence. Koldskål, skriver de. Det er navnet. Drengene griner. Jo, siger Morten, hvor han så prøver så at runde sin A-vokal på samme måde, som den svenske pige gjorde i bandet. Det er en sang. Er det en song? Jo. En hit, sommeren 2012? Jo, i Danmark. Danmark er kunstigt, siger hun så. Så finder de så på, at de kan søge de her sange på YouTube, og det går de så i gang med. Så sidder de og udveksler nogle link og diskuterer sange, som de kan høre på YouTube. Ikke? Og det fortsætter på den måde. Godt. Hvad viser samtalen her? Jo, altså hvis man kigger på den sådan ren samtaleanalytisk, så kan man jo se, at den er opbygget af en masse simple nærhedspar. Spørgsmål, plus noget reparatur, når spørgsmålet ikke bliver forstået, og så et svar, og så eventuelt feedback, eller let it pass strategi, som man kalder, altså hvor man lader det passere, ikke? Det dropper vi. Drengene bruger chatten mest, det vil sige forståelsen er asymmetrisk. De svenske piger forstår dansk dårligere, end drengene tilsyneladende forstår svensk. De kan godt opfatte lidt hister her, ikke? De svenske piger opfatter ikke meget den anden vej. Det er kun, når det sker gennem chat. Der er minimale taleture med blot en hel sætning eller sætningsemne, ikke? Men trods det her minimale delte sprog, som vi også kender fra en masse andre undersøgelser, der er mellem dansk og svensk, så lykkes det alligevel at vedligeholde en tematisk tråd i samtalen. Og det har noget at gøre med det sociale. Flere af den svenske piges ytringer, de opfattes til tydeligt humoristisk af drengene, og der opstår sådan en eller anden form for pingpong. Hun spiller med på det her, og det bidrager til at nedbryde den sociale afstand. Det gør sig også gældende, at eleverne trækker på en fælles del populærkulturel viden og nogle praksiser fra nettet, som kan få det her til at fungere. Ikke? Alligevel så ligger stereotypiseringen lige for i den her opsætning, altså danskere mod svenskere, det er fund i mange af samtalerne. Og det viser sig også i den her misforståelse, ikke? Hvor dumme er danskere blevet til dumme danskere. Men der er tegn på sproglæring. Eleverne samarbejder, de udvikler strategier i løbet af samtalen. De taler langsomt, som er en af de sådan, samtalestrategier, man kan have, hvis man skulle møde en svensker. De stiller spørgsmål, de gentager, de akkommoderer, altså tilpasser deres sprog, og de skifter mellem taler og chat. Så samlet set peger det her på, at den interpersonelle dynamik, indholdet, forståelsesbestræber, det hænger sammen i sådan en eller anden cirkel, hvor det ene forstærker det andet. Og det kan selvfølgelig også gå den anden vej. Det var eksemplet. Hvis der er nogen, der skulle være interesseret i at høre mere om det, mere om baggrunden, så har jeg taget et par eksemplarer med af min afhandling, som man kan rekvirere ved at komme op og hilse på mig, og så kan vi snakke lidt om det. Ja.